Vi er tilbage i Arena Nord, hvor vi er 3.000 stemmer fra at have det endelige resultat. Vi mangler stadigvæk at få Elling-resultatet, men lige nu ser det ud som om, at Frederikshavns kommende borgmester hedder Birgit Hansen og sidder foran mig. Eller hvad, Birgit? Jamen, vi er godt tilfreds med, at vi ser ud til at være gået frem fra 11 til 14 mandater, og det er det, jeg hviler ved lige nu, og så ser vi, vi venter på vælgernes dom endeligt. Der mangler altså de her 3.000 Elling-stemmer, men som det ser ud nu, så går Socialdemokraterne frem til 14 mandater. SF får en sønderlemmende lussing, går tilbage til et mandat fra 5, men sammen med det ene og Enhedslisten, som kommer ind i byrådet, ser det ud til med 1, så har I 16 røde stemmer, Birgit. Hvad skal de bruges til? Jamen, de skal bruges til, at et flertal, synes jeg åbenbart, har valgt, at der skal være en ny politisk retning, en socialdemokratisk ledet kommune, og det er vores udgangspunkt, men vi holder fast i, at vi ønsker en bred konstituering, og vi inviterer alle med. Og hvad vil det sige, du skal ned og gøre nu? Jeg skal snakke med de partier, der har lyst til at være med. Jeg skal selvfølgelig først og fremmest tage, kan man sige, mine venner til at pege på mig som borgmester. Og så skal vi snakke om, hvad så? Men det kunne jo egentlig være nemt. Du har jo flertallet bag dig nu, 16. Det er jo rigeligt. Jeg tror overfor, at jeg har lovet at arbejde for en bred konstituering, et bredt samarbejde. For det er alt andet lige det bedste for kommunen. Og skulle vi så lige tage det endelige resultat, mens du er her, Birgit, så er der altså 14 mandater sat ud til Socialdemokraterne, en fremgang på 3. Konservative går 1 tilbage, får et enkelt mandat. SF går 4 tilbage, får kun 1 mandat. Dansk Folkeparti går 1 frem og får 4. Venstre holder sine 10, og så kommer Enhedslisten ind med et enkelt mandat. Hvad er din reaktion på fordelingen? Jamen, vi vidste, det blev snært, kan man sige, sådan i de to blokke. Men jeg synes også, at der er jo et signal om, at man ønsker ny politisk ledelse, og det er det, jeg holder fast ved nu. Det er sådan, det er. Tak og tillykke, Birgit. Og herfra skal vi så ud og se, mens folk kiggede. Partierne er ved at samles i valgcaféen i Arena Nord for at vente på det endelige resultat. Imens er partilederne allerede i gang med de indledende sonderinger. Byrådets grand old man, Jens Hedegaard Christensen fra Socialdemokraterne, har denne vurdering af valget. Spændende. Meget spændende. Næsten uanset, hvordan tallene de falder ud, så er det spændende. Og vi går efter en ting i Socialdemokratiet. Lad os nu få det brede forlig, vi har snakket om i flere måneder. I går vel også efter borgmesterposten? Det gør vi så sandelig også, men de to ting kan jo godt forenes. Ja, hvis de andre vil pege på jer. Der er mange muligheder. Men frem for alt, at vi bevarer den tætte kontakt med Venstre i det her, og så får lavet det der store brede forlig en gang for alle. Ja, for det har jo været en lidt rodet byrådsperiode, det kan man vel godt kalde det. Ja, mildest alt. Og hvordan spiller det egentlig i dag, tror du? Jamen, nu står du og interviewer mig et kvarter før vi har valgresultatet. Så jeg fastholder det. Lad os nu gå efter det brede forlig. Og så for at sætte styr på den her kommune. Der er jo i hvert fald noget, der tyder på, at SF de får nogle gevaldige tæv, så hvad kan man lære af det måske? Man skal passe på at lege med de store. Lige børn leger bedst. Og det er så Venstre og Socialdemokraterne? Ja, de er lige store, så de kunne finde ud af at lege sammen. Hvis man tager et umage par, hvor der er en lille mage i spillet, så bliver vedkommende kvast. Og hvad så? Borgmesterposten, den tilfælde dem, der er største, Venstre og Socialdemokraterne? Det vil være logisk, men lad os nu se, hvad vores fald. Fra Birgit Hansen, som jo er altså en af valgets store vinder, så sidder vi så med valgets største taber i Frederikshavn Kommune. Det er hårdt at kunne sige det. Christina Lykke, spidskandidat for SF. Uha, hvad siger du selv? I er gået tilbage fra 5 til 1 mandat. Jamen, det er vi jo selvfølgelig overhovedet ikke tilfredse med. Det kan vi jo ikke være glade for eller stolte af eller nogen ting, men vi vil selvfølgelig kæmpe os til at få den indflydelse, vi nu kan få. Og så vil jeg stadig sige, at det er fra 2 til 1 mandat. Man kan sige, at I fik det her kanonvalg for 4 år siden, hvor viljeeffekten var på sit højeste. Så gik I i seng med de borgerlige. Hvad er det, der er årsagen til, at vælgerne har givet jer sådan en på sinkadusen i dag? Jamen, det har du nok selv lige sagt, så det må jo så være dommen, kan man sige. Det er måske også det, Venstre kan mærke, ikke? Men jeg er da selvfølgelig spændt på at se, hvordan SF's resultat bliver på landsplan. Og det, der også er interessant nu for dig, det er selvfølgelig at få den personlige stemmeoptælling. For det er jo sådan, i øjeblikket har SF 3 udvalgsformænd. Søren Visti, formand for Arbejdsmarkedsudvalget, dig, formand for Børne- og Ungdomsudvalget, og teknisk udvalgsformand, Brian Pedersen. Og der er altså 2 af jer, der får sparket ud af byrådet. Har du nogen fornemmelse af, hvem det bliver? Overhovedet ikke.
Så jeg vil gerne ned og se på tallene så hurtigt som muligt, så vi kan se, hvem er det, der skal gå ind og kæmpe for. Og så er det her spørgsmål, om Birgit hun vælger at gå til Lars og lave et bredt samarbejde, eller hun skal tage det snævre og gå sammen med Enhedslisten og SF. Hvad vil du anbefale? Jamen, det siger sig selv, jeg vil anbefale, at hun tager også med. Det har vi jo, kan man sige, snakket om længe, ikke? Og det er jo også derfor, vi har peget på hende, eller peget på et rødt flertal, kan man sige. Så det håber vi da helt klart, at hun holder ved. Men det må aften eller natten jo vise. Christine Lykke, tak skal du have. Og så til en af aftenens vinder, nemlig Enhedslisten, Peter Jensen. Velkommen og tillykke. Tak skal du have. Vi ved jo stadigvæk ikke, om det er dig, Ida Skov, eller det er en anden fra Enhedslisten, men I bliver repræsenteret i Frederikshavn Byråd. Hvilken forskel vil I gøre for Frederikshavn Kommune? Jamen, vi vil jo skabe det røde flertal, som man efterlyser gennem 4 år, og så stoppe med den der blokpolitik. Jeg vil ikke sige, at Venstre har gjort det dårligt hele vejen igennem, men vi går efter rødt flertal. Hvad vil være det vigtigste for dig, Peter, hvis det er dig, der er kommet ind i byrådet for Enhedslisten? Hvad vil du sige, det her, det skal vi simpelthen sørge for? Jamen, det skal jo være det vækst og så beskæftigelse. Jeg mener, det er alfa og omega for at drive en kommune, og så kan det ikke hjælpe noget, at det ikke vil lave arbejdsklausuler og så kædeansvar for de opgaver, som kommunen lige stiller, i stedet for at sende det ud af byen. Og så tror jeg på, at skattegrundlaget, det vil blive noget højere, og der er også noget på ældreområdet, som jeg synes, der er lidt skævt, at der skal tilbage til kommunale hænder. I stedet for at betale 12.000 kroner for en ældre at bo op i Søparken med hvad det hedder, boligydelse i kommunen, det er alt for dyrt for kommunen at privatisere det hele. Noget skal selvfølgelig privatiseres, men der er nogle kerneområder som velfærd, som vi går meget ind for, og det er det, som jeg er gået til valg på i den her periode. Men man kan sige, Peter, hvis Birgit Hansen gør, som hun har sagt i aften og inden valget hele valgkampen, så går hun jo ind til Lars Møller nu, og så fordeler de posterne imellem sig, og så kan du eller en anden fra Enhedslisten vel sidde med 1 ud af 31 og ikke kan lave så meget? Det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke rigtig på. Så render hun for det. Det tror jeg, det er overladt til SF. Altså det her, det handler ikke om folketing, det handler om kommunalpolitik. Og den der med at spille fodbold til højre og til venstre ben og dribble udenom og indenom, så det kender jeg altid, den der panøver der. Ja, fordi det kunne jo godt være, der sidder en enkelt ude bag skærmen nu og siger, ham der, Peter Jensen, er det ikke Peter Banan? Jo, det er det korrekt. Og der er kun en af dem. og vi ved, han er målfarlig på en fodboldbane i hvert fald. Det var jeg i hvert fald. Med en god teknik. Tak. Held og lykke. Tak. Og tillykke med. Ja, vi har talt med to store vinder. Birgit Hansen, Frederikshavns kommende borgmester, det tør jeg godt sige. Og så Peter Jensen, som måske kommer ind for Enhedslisten. De har i hvert fald fået en enkelt ind i byrådet. Og så valgets store Christina Lykke. 5-1 enkelt mandat er det blevet til. Men vi mangler stadigvæk Elling, og der kan altså godt ske en lille bitte forskydelse. Sandsynligheden er ikke så stor, men der kan godt måske rykkes et enkelt mandat, og derfor så er det altså ikke definitivt sat punktum heroppe fra endnu. Vi er naturligvis tilbage, når slotten den slår midnat.